Ja, på BR-vendingen arbejder vi i alle former. Lige her sidder vi elever, der sidder i skål på BR, de er 3 meter lange, og bruges det eksisterer lidt til at bygge pole i. Derudover har vi arbejdet med FOS i Norge, vi kan se det senere. Vi har arbejdet med havbær, som er noget længere, med plads til opbakning. Vi har været på havet et par gange, og endelig har vi lavet rigtig meget herinde med rull og tilbygning. Så vi skal fortsætte nogle ting, laver vi på Skattehesten, vi kan tage det med til havet for at vise nogle bølger, men det er lidt svært, så vi har valgt at lave det hele i svømmehallen. Jeg tror, vi er ved at være klar, så vi skal nu få at legnet op til at lave sideværsforflytninger for fjernholdet legnet op til at lave sideværsforflytninger. Ja. Vi har 7 stykker danskstænder, og så har vi Bianca siden derude, som bedste portugisisk. Da mit portugisisk er dårligt, så blev det lidt på engelsk indimellem. Men i første omgang vil jeg gerne se, at holdet prøver at lave det der lidt sværere end at rulle lige ud til siden. Værsgo. Sideværsforflytninger. Man forflytter altså de 3 meter GR til siden. Hvis man nu skal over til naboen, hænger og kaffe eller et stykke chokolade. Der kan også ske det, at man vender. Så er der også noget op igen der. Godt. Normalt er vi jo sikkert på havet, fordi vi har ikke store problemer, men vi kan jo ikke udelukke, at der indimellem skulle ske noget, og vi kan gerne lige prøve at vise, hvordan man, hvad vi jo arbejder med, kan prøve at blive i kajakken, frem for at klatre ud af. Og så kan man blive i kajakken og blive reddet i første omgang af en af de andre. Og vi har en masse meget dygtige folk, så jeg er ikke så nervøs ved at lære ved det nede i vandet og en tårt og noget. Værsgo. Og så er der jo en garanti en med det samme, der kommer og hjælper hende. Hold. Er der ikke? Hvem? Er der ikke en, der kan hjælpe flere? Tænk nu, hvis flere spørgsmål, der bliver nervøse. Er der nogen, der vil hjælpe flere? Okay, you do it. We have one of the Brazilians to do it. Okay, good. Miss Bianca, thank you. Ja, så lader vi op til rull. Og her får vi lige Simon ind som nummer 2 deroppe. Vi får Simon ind som nummer 2. Ja. Sådan. Ja, det er fint. Vi vil prøve at vise, at man, hvis man vælger, selvfølgelig kan komme op i hjælp fra andre, men det er selvfølgelig rigtig smart, hvis man som nogle af de her skal ud og instruere og med andre og gøre andre sikkerhed, man kan klare sig selv. Vi skal prøve at se nogle forskellige typer, og vi kan starte med at se det helt op i enden deroppe i polemål. Der sidder Lea op, og hun prøver at vise os en data. Hedder det med forlænget greb, og man kommer ned til det til værsgo. Ned til samme side. Og ruller op. Sluk, ikke i hånd. Vi ser Simon, du fører en Paulata. I kan se, at han har også lidt et forlænget greb, hvor han har lidt gang i sin fuldlængde. Og er over igen. Sådan. Så skal vi se Kasper, og han tager det med et almindeligt greb, sådan som en ord, og så vælger han ned. Vi ser det her. Og kommer op til modsatte siden. Altså en helt rolig. Så skal vi se Tine vel ned i vandet, men det gør hun som hun sidder, ikke klar. Det kunne være uforudset vent, skifter greb og kommer op. Så er vi nået til Essen med Paulata hele vejen rundt, et godt hockeykick og Rødtid han er over. Og så er det ikke fordi jeg gentager mig selv, men nu er vi nået til de sidste 2 år, så vi ser først skifter OJ, Mathias. Og han kommer rundt 2 gange efter hinanden. Så og endelig kan der jo ske det, at man mister forklaringen ude på havet. Og hvis du nu mister forklaringen og falder op igen, så kan man altså også klare det. Så man kan rulle med hænderne alene, det ser vi Mathias gøre heroppe ved vipperne. Sådan. Så jeg var lige klar til en gang koncentrationsskole.
Og der er altså Simon, som lige kommer ind i livet, han skal op anden gang. Han lukker til stik 2, 3, og du kommer op anden gang, Simon. Det var så det var man redde sig selv. Vi skal lige prøve at se nogle forskellige typer og andre ting, vi har lavet, og vi skal prøve at se nogle lege i Boston, som vi skal lige have Boston til. Der er det jo godt over, at det I kan se, der kommer vand ud nu. Vi kan også sætte en bølge på, der bliver 70 cm høj. Det gør vi ikke i dag, men vi lader lige 3-4 år. Simon vil også bare med, vi fik op og lege i bølgen op. Vi har været afsted træne her i svømmehallen først, og de var færge sig over vandets strømmer og har hullet. Og efter noget træning her i svømmehallen, så er der lidt bedre stillet, når man kommer til Norge, hvor der er lidt mere gang i vandet, end det er det her. Det system, der er det samme. Her ser man, at vi færger sig over og bruger strømmen, så vi skubber over af. Om øjeblik skal vi se nogle mennesker gå ud, det kan der gå ud i hovedstrømmen, men ligger noget roligt vand.